Håkan, eller Håkon, hvordan er det? Jesper kalder dig Håkan, ja. Har jeg lagt mærke til. Ja, alle kalder Håkon, men det er fint. Ja. Lige der. Hvordan er det at være på træningslejr? Hvad betyder det for dig at kunne komme tæt på dine holdkammerater? Nej, det er en utrolig kul altså, måte at blive kjent med folk på. Du er mye lag på banen og ut for banen, og her er du i lag hele tiden. Så det er en fin måte at lage, det er liksom teambuilding også da, og være på træningslejr, og det synes jeg er fint. Ja. Ja, I har jo mange træninger, men hvad laver I, når I ikke træner? Nej, det er jo, altså, det er jo mye træninger, og da må man jo slappe af, det er jo vigtigt. Og så spiller vi lidt spil og ja, gør lidt sådan type ting. Og det er lidt socialt også. Ja. Hvordan, nu spillede I jo i går mod AIK. Hvad synes du, at den kamp viste, at I er kommet længere i forhold til det andet? Ja, både ja og nej. Det var en for så bra fotballkamp på os. Vi havde jo kontrol på matchen, så det er jo det, vi skal gøre. Så det er ret steg i hvert fald, med tanke på, at vi har sæsonen om ikke så længe. Så har vi vel to mange kamper igen nu. Mm. Så det er bra. Hvad betyder det her med også at vinde og komme ind i den der mentalitet med, at selvom man kommer bagud, så vinder man kampene, selvom det er bare træningskampe? Ja, altså at vinde fodboldkampe er jo altid gøy. Og det er jo en liten boost, uanset hvad man siger. Alle, altså, at vinde fodboldkampe er en boost. Derfor spiller du fodbold. Du spiller for at det er gøy at vinde fodboldkampe. Det gør alle. Så det at vinde 3-3 her, det tror jeg også lidt sånn, det er godt for selvtillit og for feelingen. Ja. Nu før første kamp nu hjemme. Ja. Hvem deler du egentlig værelse med hernede? Sebastian. Okay, så ham kender du? Ja, Sebastian er fint. Det er fint. Der er ikke noget, der kan overraske dig der? Nej, det er fint. Du ved, om han snorker, du ved, om han... Ja, han er fint. Men Håkon, du har jo spillet 3 træningskampe nu. Mm. Ja. Hvad synes du sådan om din egen udvikling i holdet? Altså, finder du dig mere og mere til rette i din rolle? Ja, eller starte i hvert fald til rette, men man blir lidt mere vant med det nu da, så det er liksom lidt tricky og lidt vanskelig i begynnelsen, men så ja, så finner man lidt ut av hvem man spiller med, hva de liker, hvordan man kan positionere sig og lidt sånt, og det begynner at komme sig bra nu. Ja, du har jo ligget meget med Wallis og Hedlund og Uhi selvfølgelig, men hvor I ligger også skifte lidt og har lidt frihed. Kan du prøve at sætte lidt over på det? Og, ja, det er fint. Valle skal spille absolut alt, og jeg kan også spille venstre om han trækker ind. Så det er ligesom, det er fint at kunne bytte lidt og være lidt fleksibel med hverandre, synes jeg er bra. Ja. Valle sagde, at du ikke altid en helt forstod dig, men han forstod dig sådan fodboldsprog. Ja. Altså, I har den der... Ja, det er fint. Ja. Og det er godt nok. Når jeg prater til ham og siger, at jeg forstår ikke, så bare tager jeg det på engelsk. Ja, det er greit. Men I kan tale fodbold sammen? Nej. Altså sådan fodbold ja, det, på banen, der det forstår fint, hinanden? Det går fint. Hvad hedder det? Hvad er sådan de ting, du arbejder på i forhold til din position på holdet lige hernede? Nej, det er jo egentlig mere, lidt mere som positionering. Og rett og slett, det er jo det å skulle vende raskt nok. Få en passning opp i mellomrom, så vil man gjerne vende raskt nok og så skape et angrep. Så jeg tror det er litt det man fokuserer mest på akkurat nå. Ja. Og, ja, positionering er altid vigtig, både off-def, så det er greit at kunne. Ja, men du har jo haft impact i alle 3 træningskampe, assist, mål, træk og straffespark i går. Det må du vel være tilfreds med at kunne komme ind og altså, være afgørende? Ja, absolut. Det er jo fint, men vil bare komme lidt i gang og blive helt kjent med rollen nu, sådan at jeg kan være lidt mere afslappet også, når jeg spiller, så at det bliver lidt mere naturligt. For jeg er lidt mere sådan, lidt over det, jeg er lidt anspændt nu, når jeg spiller, for at jeg vil ikke gøre fejl og lidt sådan type ting, så det er godt at komme sig lidt i rytmen for at bare ikke tænke. Ja. Men absolut, det er fint at have gjort et lidt impact. Ja. Ja. Og det der med rytme og ikke at være anspændt, det er vel noget, er det noget, der kommer med minutter? Ja, det vil jeg sige. Også med lidt feeling. Ja. Komme sig lidt ind i laget og alt sådan. Jeg tror, alt handler om at bare holde sig en god rytme nu. Og så tar vi, når vi kommer på første hjemmekamp, skal vi nok være klar til at have det artig, eller have det gøy. Kan man godt mærke i holdet, at vi kommer tættere og tættere på den der kamp? Ja, altså, det er jo ligesom, man bliver mere og mere, lidt mere og mere vant med at spille, jo mere kamp som går. Så det er godt at have noget træningsmatcher nu, før vi starter første match. Ja.